Sådan. Hej Sasha og familie. Nu har vi bestemt, at vi sender og laver den der lille video, så I kan se, hvordan man sætter top. Og Tibi, din søster, hun er model. Så nu tager vi lige... Først så har jeg børstet hende godt fint igennem. Og så tager jeg for øjenkrogen, det er lige efter øjenkrogen, og lige henover. Så får man sådan en flot, lige skilning. Og det er jo bedst at bruge sådan en spidskam. Eller, ja. Og så børster man det sådan lige fint ud. Og det vil så sige, når man har sådan en top her, den klipper man jo ikke i. Man retter lige spidserne heroppe, men ellers så klipper man næsten ikke så meget i den sådan. Og så tager man elastikken og sætter lidt stramt ned. Så, men ikke stramt, den må ikke strammes, det gør ondt i øjnene, så må man hive sådan lidt i den. Og til udstilling, så gør man sådan her, så trækker man lidt i den, holder lidt i elastikken og trækker lidt frem. Fordi så får de sådan et rigtig, rigtig fint hoved. Og så er det meget godt, når de har så meget hår her, at så gør man lige, sætter man lige sådan en lille klipsti her, eller spænde. Og så laver man en lille en til, hvis nu der er meget hår. Det kommer helt an på. Og det er samme, stadigvæk en lige skilning fra side til side. Tibi, læg dig. Og den strammer man også elastikken til. Sådan her. Og 1, 2, 3, 4 gange, alt efter hvor stor elastikken er, man har. Og så løsner man den her. Og så tager man halvdelen af den her bagerste. Så tager man halvdelen, og så sætter sammen med den forreste. Sådan her. Så man har sådan et lille stykke. Sådan et lille stykke her. Og det vil så... Og så kan man jo, hvis der er lige kommet en lille bitte smule lak i, hvis man synes, men det er ikke nødvendigt. Og så får man sådan et smukt hoved her. Og til udstilling, så har man jo også pillet de her elastikker ud og sådan nogle. Fordi det skal de jo selvfølgelig ikke have i. Tibi, det er du godt lige. Og så skal man ikke, det er bedst at klippe dem ud, i stedet for at trække dem ud, som jeg gjorde. Tibi, hold op. Kan du så være model? Så det er rigtig fint. Så, og nu laver jeg så en nogle hverdagstop. Fordi der skal man jo passe lidt mere på pelsen i hverdagen, så skal der lidt flere elastikker i. Og til udstillingen, der skal de jo helst være sorte elastikkerne. Til hverdag, der kan man jo gøre, så man nu selv synes, hvor sjovt det skal være. Og festligt. Det er svært. Så, Tibi. Så, der kan vi jo tage alle mulige her farver. Og det er jo sådan, og der er mange måder, det er jo sådan ens egen fantasi, men jeg starter stadigvæk lige bag ved øjnene, fordi det er sådan meget passende til den første top. Så har jeg stadigvæk den der lige skilning heromme, og så sætter jeg gerne lige sådan en i til at holde det der. Og så stadigvæk må det jo ikke stramme, så det går ondt i øjnene, eller de får ondt i hovedet. Der er faktisk mange dyrlæger, der mener, at man skal passe på, fordi hundene får faktisk hovedpine af alle de der elastikker. Om det er rigtigt, det kunne man måske godt forestille sig. Så. Og så laver jeg bare en masse af alle de her fine skilninger. Nå, jeg tror lige, det var så nemt.
Og nogle de laver dem også i sådan todelt og sådan nogle ting. Det kan man jo næsten gøre, hvor meget pels der nu er, ikke? Altså der er også nogen, der har mega tyk pels. Tibi har ikke. Det er okay, det hun har, men altså har hun. Så. Og man kan jo fortsætte lige så langt ned, man synes, at der er behov for det. Og så lægger man sådan ørerne herud til siderne. Så. Det er jo det. Hold op til det. Hvor har vi en måne her? Det var en andens farve. Og så kan man jo igen sætte dem sammen. Sådan 2 og 2 måske. Der er en blå. Nu sætter den sammen med den her. Og hvad har vi så? Så har vi måske en grøn. Så nogen synes også, det er meget fint med ensfarve elastikker. Så det kan man jo. Sådan. Og så sætter jeg altid nogle i ørerne, fordi når de spiser mad og sådan nogle ting også, for ikke at slide dem alt for meget. Og de skal så være 1 centimeter, eller cirka en fingerspredte fra ørelappen, så man ikke ødelægger ørelappen. Fordi ellers så kan det godt gå galt. Så tror jeg næsten, at Tibi hun er klar her. Men så. Og det var jeg snakkede om, at der er altid et problem nogle gange med tøjpuller. Det kan jeg huske, der stod i din kritik, Sasha, at du mangler dit fylde under øjnene. Det gør Tibi også, og det er sådan lige her. Men sådan til udstilling, så lader jeg en lille smule hår sidde der. Fordi så passer det jo med snudepartiet her, hvis der sidder lidt der. Så hun er meget bar her, og meget bar ude på snuden, og så er der en lille smule pels her. Det kan dommeren ikke se, og så opdager de ikke, at de mangler lidt. Så sådan ser Tibi ud, når hun er... er du fin nu? Tibi, står lige mus. Og lige sådan, når man sådan klipper hende, så skal man sørge for, at hun er flad her på ryggen, og så kan der komme lidt pels op. Og meget kort, meget kort her. Og så hvor det så går ud i benene, fordi så får hun sådan en fin vinkel, ligesom hendes ben er bygget. Så hun skal ikke have så meget heromme. Og ellers så synes jeg jo, Sasha, du ser smadret godt ud, når du er klippet til udstilling, det må jeg sige. Men der er jo altid sådan lidt det der med hovedet, man kan gøre, ikke? Og sådan noget. Så nu ser Tibi fancy ud med alle de der elastikker. Ja, det var det. I må have det rigtig godt. Og tak for nu.